Hej og hjertelig velkommen til endnu et afsnit af The Journeyman. Jeg skal lige rette den her, kan jeg se. Sådan der. Vi har skiftet klub. Vi er kommet til engelsk fodbold. Vi er kommet til Swansea City. Og det må jeg sige, det er jeg faktisk rigtig glad for. For at sige det mildt. Vi har alle også, vi har prøvet at få nogle andre job. Nu vil jeg egentlig gerne videre. Og jeg søgte i Swansea, og jeg fik simpelthen jobbet. En fantastisk klub. God, sund økonomi. De har en økonomi i hvert fald. Bedre end Sanchi. Og jeg har også spillet lidt kampe. Jeg har snydt lidt på forhånd. Jeg kunne ikke vente. Vundet 3-2 over Fulham. 2-1 over Leeds. Og 2-0 mod Charlton. Og hvis vi lige sådan skal se på spillerne, så har vi en del lejede spillere. Jeg kender ikke så mange af dem endnu. Nogle af dem, der sådan springer med øjnene, det er Bojan Bastón, som har spillet i Alaves, skiftet til Swansea, gjort det udmærket den her sæson. Vi har en, nu skal vi se. Målmanden, ja, det kunne godt blive bedre. Højre bak har vi også en rimelig stærk. Michael Rogers, ung, 18-årig valiser. Vi har i midterforsvaret Joe Rodon, en af klubbens egne spillere. Brandon Cooper fra Wales også en af klubbens egne. Martin Olsson, som måske nogle af jer har hørt om før, spillet i Blackburn, Norwich og er nu kommet til Swansea. Leroy Fair har også spillet i Swansea en del år. Så har vi sådan en nævneværdig karakter i hvert fald. Hvem har mere? Vi har en Johnny Drysdale, udmærket spiller også. Truppen er ikke så bred endnu. Vi har heller ikke så mange. Der er ikke så mange super talenter at gøre af. Vi har en Scott Cobb, som er på vej. Central midtbandspiller, 18 år, valiser. Kan blive en udmærket spiller i fremtiden. Hvis vi kigger på en 18 hold, så har vi en god midterforsvarer, der hedder Josh Reed. Også valiser. Nu er det sådan, Swansea ligger jo i Wales, hvorimod at andre engelske klubber, eller klubber i Championship osv., jeg tror det er Swansea og Cardiff, der ligger i Wales. Vi har spillet, som sagt, og vi ligger nummer 7 pt. Efter 33 kampe. Der skal jo spilles 46 kampe på en sæson i The Championship, og lige nu ligger vi faktisk lige uden for playoff. Playoff, det er fra nummer 6 til 3. Og første og anden pladsen, de rykker direkte op. Så vi har en chance endnu. Jeg har implementeret Santi AU, eller Santi FC, om man vil, taktikken ind på holdet. Det eneste svage punkt, jeg sådan har på holdet, det er min venstre kant. Jeg har ikke nogen deciderede venstre kantspillere. Højre kant er lige så ikke helt så amputeret, men dog brug for forstærkninger. Der er en del lejede spillere, det vil sige, at jeg tænker også, når vi kommer ud på den anden side af den her sæson, jamen så skal vi ud og have investeret det i truppen. Vi skal købe nogle faste spillere, som forhåbentlig skal spille en del kampe for vores klub og bygge lidt op til fremtiden. Det er i hvert fald mit mål. Så ja, velkommen til. Vi har vores første kamp. I forhold til i hvert fald at blive optaget. Vi skal spille mod en Ipswich. Som PT ligger nummer... Ja, de ligger ikke. De ligger jo et godt stykke. Nummer 20. Så mod en klub, som kæmper for at overleve sig lige nu. Så det bliver jo spændende at se, om vi ikke godt kan slå dem. I et live afsnit her.
der er en del spillere, der tror, de kan komme og få en masse spilletid hos mig. Den går ikke, du. Den går ikke. Vi er hårde. Vi roser selvfølgelig dem, der skal roses. Og ja, altså min... Jeg tænker, at i forhold til optagelser, der sker ikke så meget mere den her sæson, tror jeg. Så jeg vil spille frem til sæsonafslutningen. Og måske lidt før, hvis der begynder at blive noget spændende hernede ved Millwall Crystal Palace kampene. Hvis det er sådan, at vi er point fra. Ellers så tror jeg faktisk godt, at vi kan regne med en playoff plads. Og så er der selvfølgelig playoff kampe om at rykke op i Premier League, hvor de store penge er, og hvor det bliver rigtig sjovt at spille. Jeg har ingen idé om, hvad det kommer til at betyde for min karriere at vinde, eller rykke op med det Champions League-hold. Det kommer til at betyde enorme store mængder erfaring og gode tal på CV'et og så videre. Det er her, jeg skal udvikle mig som manager. Det er i Swansea. Og jeg blev her nok, indtil jeg blev fyret. Eller jeg får et job i Premier League, Spanien, altså La Liga, CA, whatever det kan være. Fordi jeg tror faktisk, det er et skridt inden, at vi kommer til en stor klub, og det er gået sindssygt hurtigt. Meget hurtigt, end jeg overhovedet kunne forestille mig. Jeg har regnet med, at vi skal spille 10-15 sæsoner, før vi når hertil. Men det er gået sindssygt stærkt, og det er mega fedt. Og ja, så må vi håbe på. Jeg tror også, det store ryk, det kommer, når vi skal til at spille om at vinde Champions League på et tidspunkt. Det bliver ikke med Swansea, det kan jeg godt garantere. Vi kommer ikke til at spille Champions League-finale med Swansea. Så lige så snart, at United, hvem det end kan være, en af top 5 klubberne i England, Dortmund, Bayern, Juventus, Real Madrid, Barcelona, når de først kommer til mig, så har jeg til, og så siger jeg ja, og så der bliver indtil vinder Champions League. Så jeg tror, det bliver stationen før vores klub, der skal vinde Champions League. Det håber jeg i hvert fald. Så måske kan vi nå det inden afsnit 100. Det håber jeg i hvert fald. Det vil være rart. Kom så, vi tror på jer. I dag, jeg ved ikke lige nu, om vi kører et eller to afsnit. Du må lige se, hvor lang tid det kommer til at tage. Men i hvert fald, så glæder jeg mig helt vildt. Jeg synes, Swansea er en rigtig spændende klub, og det er jo klart et ja. Når de tilbyder en kontrakt til en, så kan man ikke, man kan ikke sige nej til sådan noget. Det kan man ikke. Med den type klub og den liga, de spiller i, så er det niveauer over den bedste græske række og et oprykkerhold i den bedste. Jeg ved godt, vi havde mulighed for at blive nummer 1 og så videre, men det her, det slår alt. Det slår simpelthen alt. Så nu må vi se, om det ikke kan lykkes for os. Og få dem her rykket op i Premier League, hvor det bliver sjovt. Ui, der var stolpeskud. Jeg ved ikke, hvem det var fra. Jeg har ikke lært navnene helt endnu. Men det kommer nok til Olsen, Jones, Skip, Doyle, Rogers. Ui, jeg skal ind over dig, kammerat. Det går galt. Set clock. Ew. Nu kan jeg lige tage os sammen. Forlang lidt mere. Skip, Doyle, Olsen, Bøjer. Tæt på, man. Tæt på. Ja. Finder meget bedre præst. Det er skidt det her. Det er virkelig skidt. For langt mere. Kom så. Jeg tror vi går op i en positiv. Vi skal lidt længere frem på banen. Knudsen. Nå, det er jo Knudsen. Det er rigtigt det. Jonas Knudsen, der spiller på det danske landshold. Var med til VM i 18. Ui! Kait. Terry Kait. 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 Jeg prøver at se, hvad han er ude til. Jeg ved ikke, hvad han er ude til. Jones skal ud, kan se. Han er lidt, det var godt kørt kold. Curtis Jones. Vi har så ikke nogen direkte udskiftninger for ham. Vi tager
Tony Correa ind i stedet for. Og sætter Terry Cade på den offensive. Kom så. Vi skal have 3 point mod Ipswich. Det skal vi. Ligger nummer 20. Nu må vi lige stramme op. Og så du. Ui. Correa var tæt på at score. Doyle er træt. Skifter med, sætter vi Tom Carroll ind. Og Johnny Drysdale ind i stedet for Baston. Sådan der. Kom så. Kom så, for stilen der. Skal han sejre her, det er vi nødt til. Rodgers, Asoro, ush. Blev ret af. Carroll, ind over med den. Ush. Falder vi til en 8. plads. Ah, det er ikke helt, det er ikke helt godt nok. Det er det altså en kamp, der skal vindes. Det må vi bare sige. Jeg synes, de spiller egentlig. Nu tror jeg direkte på taktikken for Sanchi. De spiller den faktisk rigtig fint. Altså, fornuftigt spil. Ui, Carroll. Åh, kom der for Nick Olsen. Sparker han højt op. Drysdale kan ikke rigtig få med. Skip overtager den. Correa. Og så. Åh, Asoro. 2-1 i overtiden, mand. Sådan. Og nu ligger vi nummer 5. Det er vigtigt. Det er så vigtigt. Er du gal, mand? Rodgers. Spiller videre til Carroll. Kate. Olsen. Ui. Ja, vi når lige det ørnspark mere. Jeg tror ikke, vi når at score på den, men... ja, det er fint. 2-1. Ipswich er nedlagt. Sådan skal det være. Fantastisk sejr. Ja, nu skal jeg lige tænke lidt. Ja. Til comeback. Fremragende. Fortsæt. Ja. Første kamp med Swansea. Og sen kamp vi fik. 2-1. Så. Jamen, han spillede rigtig godt. Han var Asoro. Så han er fra Sunderland. Jeg skal lige prøve at kigge, hvad der er for nogle hold i den her række. Som det ser ud lige nu, så Preston, Aston Villa, Millwall, Fulham, Swansea, Crystal Palace, Derby, Leeds, Sheffield, Middlesbrough, Newcastle, Sunderland er kommet op igen. Det var dem, der rykkede ned sådan helt historisk. De er faktisk kørt den sådan rimelig lige op. Fornuftigt at se, at de er på vej tilbage. Så prøv at se Premier League, hvordan ser den ud. Stoke, Cardiff, Blackburn, Bristol City, Brighton, Bournemouth, Tottenham er det forsvarende mestre, Liverpool nummer 2, Arsenal, City og City. Ja, det er fint. Der er ikke så meget overraskende i det. Svær liga kommer op i. Rigtig svær liga. Men det bliver sjovt, når vi skal spille mod de store hold. Ja, sådan ser fremtiden ud for os forhåbentlig. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Det blev et kort afsnit der. Beklager, hvis man havde ønsket noget mere. Men i hvert fald, så ses vi snart igen. Jeg spiller på kampen mere, og så ser vi så, hvornår vi ses. Kære det godt, hej hej.